Var det hyggeligt at ride, Lærke? Ja, det synes jeg også, der var. Ja, så sød. En dejlig hane. Prøv at se, hvor han kan. Ja. Jeg skal ud. Hvor er det på bare? Hvad er det? Hvad er det, du skal se? Næsten nye. Eller helt nye hovedtøj. Du kan se. Jeg ved ikke, om I kan se på kameraet, men der er i hvert fald på nu, at nye hovedtøj. Altså, nej, det er ikke helt nyt. Men altså, det var nogle, altså det er over nogle måneder siden, jeg fik hovedtøj, så jeg bruger mit gamle hovedtøj til reserve. Også Lærke. Yes. Nej, det er det ikke. Udsigten over hele varmen. Ja, jeg kan huske, at vi var derinde, når vi lavede herude til opvisning. Ja, jeg kan huske, at vi var derinde i det der hus der, og så sidste ridelejr, så skulle vi ud og lave en hesteopvisning, hvor jeg red på en. Ja, så fik en af mine kammerater lov til at ride på julen. Nej, jo, det er måske ikke. Ride på en. Ja, min kammerat hedder Jonas.